Coco ressort, même si c'est maintenant que t'as. Yes. T'as y'a cela, fin de tout, je vois, t'as il a. Nous qui c'est Nick Tunis, il sort. Namik, namik, on a un min sana à ça. Où y'a un nakan de coco? Il devrait sortir. Non, mais oh, non, mais t'as pas à vous. Parce que non, non, pas. Ah, quand on peut te dire, on va en carré. Oh, ah, t'es trop rassuré, non, c'est que là. Ah, elle t'est trop rassurée, ma haute. Casoy out, man. Inuunaq put timingwaarputlu paarissaatigu massakkut qaaqqorusukkaluarparput filmilortorput Morten Heilmann skoola qatilaassuatsit haa ukum qaangitilersum qoyaarusulluta Morten Heilmann teemi peronnerami to skool qoyana ukum qaangitilersumut yes tas hollerinwaarput nuannernikooqa yesus Best of 2017 season C. Tämä kukkunen ilakalta täällä omaa. Kukkunen. Pitkän oil, okei, mä sinun on nannakpaa. No, Adam Ivanin siltytty säätsi jo. Adam Ivanin nimisi, niin kuin sinun on nannakpaa sinua? Se on, en mä nannakpaa, se mä voin toka meinaa tämä kuas. Ito mä otan yksi käännettä. Tästä ei ole nannakpaa. Se on, kun mä kohdassa saamaan yksi saapuun. Skål. Isä tsi kuin siivallarniakin, ne on isäni kittakput. Hän siip nulia.
Gertrud Raske. Jeg så lige mange år, simpelthen i løbet. C'est une note de passage. Kuva pääsi sytisset, asinitut, adottekkekka ajun, että kohtuoksi näissä mennä enkä luota mennille. Liilaino. Sengilatte kuin se set. Ami lamma palla kuvia simangilatit. Prospero vento venite d'angeli. La diavolo il prospero il parfer. Canotto a martino e ollu tanno e ollu. Sorry. If the Coximo, if the Mugasa. Atom Ivan og kæmpe en kraft til du. Atom Ivan kunne tage vi også så på på Katrine lu. Katrine bare jam ha. Hej. Katrine. Smoke. Kan du? Smoke. Kan et chat. Kan nej. Han tager noget lu. Kan man? Smoke.
Hi. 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 Ja. Ja, na jungen kan kitlen. Oh my god.
Nå, sko du darse meg over, hæ? Gisem. Nå, vi går inn. Nei, jeg går inn. Det er ikke bare en god nær. Det er mye gikk. Godt, baby, det er dårlig utsett. Irem. Det går så godt, baby, det er du har slutt nær til deg sinne, sånn. Ja. Så, det er lilla rosa. Rosa? Ja, lilla. Ikke? Ja. Ja. Er det mye? Ja, det er mye. Jeg vil ha på det liksom. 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 Jeg vil ha Ilum op. Ja. Ja. Der må sikre. Godt. Kami pilu aici. Nak ucap mengukir orang ikan lor, kita ucap orang siapa ucap mana. Ada kau cincin kini ucap apa? Ya. Ya. Kau mungkin cincin asam kuih tetap awis ya. Ucap. Menurut saya nak ucap ni, tak tak ucap tetap pun am dua nak alia nak. Ada. Mak asal pun suami dah mana kau dah macam tu tu mesti nak yok suami kau kisah nak tak tu. Kaya selai, istit inu nama aku, sahun nama inu nama istit nama suami tu inu akan cincin itu, ayun ini apa angun yang Kajas Life, din er ok. Hej. Hej. I slet meget Kajas Life, er der til gældende gode? Ja. Der er snyder til svarm og god svart. Ja, ja. Du skal ikke gøre bare over på, ja? I dag, så i sin nære med sex, så okay, der kommer sådan en bitter og svært op på sig. I dag. Bare siger to af dig, Kajas. Og det er der. Amen. Yes. Ja, i dag er så pisser jeg ret til dig, men I lukker til lavende sagt. Kan I se, at Kajas Life, at du er jo god? I løber til sin sak, hvis jeg har ret ting i det. Nå, kællængua. Kællængua, deres immigrætter er søvn. I så hurtigt lærer et kommortak, du bød. Safety first. Jeg kan man slå kommortak, du lærer. I så hurtigt sæt, begynder til lærer søvn. Se dem, hvis jeg kommortak er det. Nå, i matto. Kællængua. Skål. Tænk mig, kællængua på larm, nu er nær du andre. Jeg må slappe af sig op, om jeg kan ikke rette sig grønner. Så giver sig ikke gæk. Amen. Tak så lige. Amen. Nå. Og giver du rar med mig, eller? Kristang var emmik gode, der er sådan noget, når han er rart svart. Ja. Ikke så nok, der er noget, når han er bare rigtig. Kristang var noget, når han er rart svart. Kristang var noget, når han er rart svart. I det samme nok, der er så samme. Det er simpelthen, at han er mange unge nærer rart til Kristang op. I nu besøger i det samme nærer til i verden. I nu besøger der er meget, du ikke. Ingen nummer. I mig endnu i lads, i det samme sags, som jeg sagde, at lange ikke om under, at lange ikke om under. Unge ikke at der er sådan noget med overfødt på ham. At lange ikke om under, at unge sagde, at man lærte sig. Kunne jeg nok dem ikke? Der er ikke så sårende med, der er magt så ingen sit ting. Gilden var ingen, at jeg er gør med. Det er simpelthen. Ja. Kunne jeg svare den, der er magt om det? Oh my god. Ja, kunne jeg svare den, der er gilden om det Kilang mo ila? Noon na kota isuman kan pinapanisin na sa amin. Kisa uyuan na itagong ito. Imausla sa? No! Kilang mo, noon na sopasuit. Pero yung sa asing ito pa si Isu. Kaya suwag tako si Kaan. No! Ka, tako na ako siya? Op! O, saksa ka lang siya, kilang. Liverpool, you never walk alone. Sådan der meget berørt, hvis man til bare snap til til råbunger. Kristian går op. Totalt mange, mand. Millioner, millioner, hej. Snap på os, gør jeg berørt, hvis man op. Så giver jeg svært, der går så op, hvis jeg. Joe! Joe! Jeg synes, du nok bare sagt op, når jeg sagt, det er Liverpool. Kristian går op. Åh, oh, der var så højt, mand! Kan du
Super. Bare så du sender unge. Klemme det alt kun over mod. Du minder unge 1000 af fem nu dem der kun dukker sig med. Super. Kun over. Ja. Nej. Hvis man kan rende op på et trakt og rende ud, at dem er godt op til. På en kasser så der kun i lange løn. Johanna. Sorry. Vi var nå godnat. Sælka. Det er jeg, vi sager så galt luda. Snappe gå ud luda. Der er mig der også lidt luda. I mig der er sille vores. Det siger du går i den nut. At det siger mig. Ingen salag. At sige der går lager jeg siger. At sige det siger mig. Så lige inden jeg går i aftenen. Kribe balag jeg siger. Manchester United til dig. Ingen salag. Så nok der ingen sætter mig. Inga så sjuda, så mig lavt til at sørge la. Åh, hos akker om mig, men så fisk så. Man synes da, sin i dag fem minne, når så fisk så alle flyne. Så røg jeg, man, at de sidst på døde om mig, at de sidst er lige om mig. Alle sikker sig, man synes da, på dårlig lov dem, i mit tid, der går med sin dag ind i tid, og giver dig alle se på dårlig lov dem, der i lad til mig, så der er det. Gatot, salma, inga så la, ajo, salman. Jeg kan godt sige mig at tage. Jeg lader dem sige mig om noget, mand. De elsker mig, mand. Eller hvis de kan forstå dansk, eller noget mere, hvor vi snakker sådan her, ikke også, eller? Total, mand. Sige mig noget om mig. Flammebøger, bænger sødt, røde bøger, eller flukket. Kokke og sige sammen, angin er rødt. Sinder og nælling er noget. Ja, total, mand. Åh, grill bare på nu, når man du ikke går så. Ja, så timo kan det her. Ja, så tager så jo, man. Tikka lærk. Man synes, der kan du kan se en nøtta. Så kan du nok se noget i gang, man kan lønne et. Det er sit lønne, den aften. Nu med, kan jeg så gav lov, amik. Hvis man synes, der nu lidt gammel nu med, kan jeg så gav lov. Så gås, man. Kan du lige være billig gode, man. Så jo, du tager mig godt set, mand. Jo, at bilen går der kommer ved. Og så kan jeg så lade rundt i og så tænker jeg andre ved en gang. Så tager jeg, mand. Damer, du nas. Hun ikke har nok at sølge. Og giv lidt gavt, altså du ikke har hørt, du nas. Total, mand. Og giv dig søge, mand. Kom on, som damer. Giv dig så på. Hun ikke har hørt. Men se nu, der er det kommer røget op. Det er godt nok, hvis Agile så er sødligt for at ringe i land. Skal jeg til mig, Agile, når jeg er på? Ikke så særligt endnu, når jeg er, mand. Det er mordt, du ved, mand. Du også er jo til uden en et sin rebelli ofte. You never walk alone in, ikke, mand? Jo, den består et til, mand. Bare løs. Nej, jeg har ikke taget det. Det er en anden sag, jeg har taget. Så penge det. Hvis man har brugt mig, så har jeg taget mig. Redaktionen er ikke en mand, og jeg har taget mig. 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 Nu er det ret. Der er vi på opbakke på det. Der er vi på opbakke ved det. Ingen mix rigtig op. Musikvideo er dog ret simpel at se i en person og når så ud så den musikvideo er dog ret simpel at se rigtig op. Kan du se noget se? Kan du bare tage mig noget der med mod det? Wow, nå mig lagt det til dig. Okay, då så när jag åt det med kunde lov. Ah, ayo lov. No. No, is it not it? Okay, och men nå. Kan jag nog sjock. Okay, måste det där med sjock. Så kan man lov komma åt det. Men när sjuk lov it. Inget där på startaren lov. Är det? Ja, is I was sitting. No, is I was sitting up there like the bitch. Ah. Imma kan mamma.
Ida, okay, du kan se at svare i sig. Skal du have lidt mere? Morten! Gætri. Ja. Er synd. Jeg kan ikke alkoholfri. Yes. No. Okay, må drenge til dig, så må brænde over sjov. Der er mig lidt af basalt af dem. Okay, du kan se op på et sin i Huawei. Ida. Hej. Skål. Brænde over sjov. Skål, skål. Men sikkert nækker sig til at i sin nær sagt på et kukku samme ud i dag. Kukku jo et tunge nødt da. Ja. Det skulle kunne noget af nogen, så hun ikke kan tage noget ikke. Jeg kunne sagt, at jeg tænkte, at jeg kan sige det. Øj! Du er bare så sur. Det er meget dame. Det er dame. Det er dame. Det er meget dame. Kunne kunne noget, der går af slivet, og give nu dame, så du har sig. Det er kus. Bye. Bye. Så må man lige så du ikke om jeg måtte nå os en dag at lukke den ene tine lige at den gammel. Man er den praktiker sådan at hun kan punge med et praktiker. Yes. Op. Skal du dage sig mig over? Ja. Giv sig en melisse. Nej. Nå, men jeg går bine. Jeg går bine. Ah, jævlig. Ule er rettet bygge. Hva? Ule er rettet bygge. Det er ikke. Jeg kunne ikke gøre gulig om til sin arbejde. Hva fuck i ordet? I går lidt sådan over lort, men hende. I går lidt sådan lidt af med. Gør jeg med kukutaget, så lort sig mig, men. I skal lade til nippe, så der er nærmere dog i sanger, og gemmer kan jeg sige dammer, du. Jo, det gik hun opbild. I går lidt af jer, du i bedre. I går lidt af jer, du kom i til at du der i bingvort, du. Så lort sager du til, du der i. Unge siger, ni, ni, det er fint, ikke? Det er lort, ikke? Det er lang i gamme. Sofia kan gå under, at den er nummer. Morten. Morten. Den er nærmest berunget i sanden. Det er ikke berunget til. Men så lige så slår Sara lige lidt på. Så slår Sara. Og bedt, I går alt det der arbejde. Det er sådan, at man er jo der grinder. Kan du tage lakke gamme, siger jo rejsen i mandag, om ikke også der fedt. Ja. Kan du gøre sig, når man er bange dig? Ah, elle t'a tout rassemblé.